hele begyndte i 2004. Jeg havde lige fået min ældste datter på det tidspunkt, og gik og kedede mig lidt på barsel. Jeg var skolelærer på det tidspunkt. Og man gik og lavede nogle smykker som hobby. Margit, hun solgte sig smykkerne, fordi at og på hospitalet, hvor hun arbejdede som sygeplejerske. Det gik så godt, at Margit syntes, at vi skulle lave noget sammen. Men jeg synes, det er jo spændende, at Marlene producerer noget, og jeg kunne komme af med det. Ja. Så kom du i tanke om, at vi kunne lave de der gamle bedstemorerne, tror jeg. Ja. Kørte vi til Helsingør og fik vores første ordre deroppe, og vi var så stolte, og det var hurtig levering. Vi havde nemlig det hele ude i bilen. Så er det så lige pludselig, Marlene kommer op med et eller andet over fra håndarbejdslokalet og kommer og siger, Mark, vi kunne jo også lave noget børnetøj. Og så tænker jeg, nej, for lyder det kedeligt, bare fordi du har fået et barn. Og Marlene blev ved med at komme med de her 2 prints, som var uglen og en kat, fra vores allerførste animal, og sagde, prøv at høre her, Mark, i dag, vi skal lave noget, som slet ikke er lyserødt eller lyseblåt. Det skal simpelthen være nogle rigtige 70'er farver. Så gik det derudad, og de kunne ikke gå stærkt nok. Og jeg tror også lidt, vi ramte også lidt mændenes hjerter lidt i forhold til, at det var lidt mere simpelt og enkelt og naivistisk, i stedet for det her søde, lyserøde og teddybær og alt det der. Så vi fik fart på. Vi er ikke et 70'er mærke på den måde, men 70'erne var jo også karakteriseret ved, at det var jo en meget fascinerende, synes vi, tidsalder, hvor at der var mange nye måder at gøre det gamle på. Altså, der var meget innovativ tiltag i 70'erne og meget foranderlighed i 70'erne. Så vi ser det egentlig i et større perspektiv end bare trompetbukser og punkfarver og bånd i håret. Det er jo det, vi går meget op i Isaac Leigh. Det er, at vi laver prints i fede farver, friske farver, men det skal altså også kunne holde til noget. Det er hverdagstøj, som man må lege i, og man må bruge i børnehaver, vuggestue og skole, og det skal kunne holde til leg og blive beskidt og få pletter på tøjet og kunne vaskes igen og igen. Og det vil jeg sige, det er det, vi står for. En af de vigtigste grunde til at købe Isaac Leigh, og det er, at du får en rigtig god kvalitet med dig. Du får et godt design. Du får et design, der virkelig er noget signalværdi, eller du kan se på lang afstand, her har du købt Isaac Leigh. Det, der er interessant ved os, hvis I køber print ved os, de er udviklet her i Isaac Leigh. Det er Marlene og vores grafiker, der sidder sammen og udvikler det her. Det her er ikke noget, der er fundet på et eller andet gammelt tapet i et eller andet sted. Og det er rigtig vigtigt for os at sige også, så derfor bliver der arbejdet meget grundigt med vores print. Enten så møder vi vores butik og vores indkøbere i showroom, eller også så møder vi dem ude i den enkelte butik i Danmark. Vi har faktisk en del servicebesøg, hvor vi tager ud og snakker med dem enkelte indkøbere om, hvordan deres salg er gået, og hvordan skal vi gøre fremadrettet. Det betyder rigtig meget for os, men det betyder også rigtig meget for vores butikker, når vi kommer rundt og ser det med vores egne øjne, hvordan det hænger, og hvor godt salget er, og så videre, så videre. Så det benytter vi os rigtig meget af. Der var jo nok i virkeligheden ikke særlig mange, der troede på ideen, dengang vi startede op. Især vores mænd grinede af os, og Margit og jeg, det gav os bare mere blod på tanden til, at nu skulle vi simpelthen vise dem.